Vi skal i dag beskæftige os med det fjerde foredrag i kursusrækken Livets kosmiske grundplan. Og det er jo sult- og mættelsesprincippet, det drejer sig om. Sidste gang blev vi præsenteret for tilværelsens syv kosmiske grundprincipper, syv kosmiske organiske grundprincipper. Og jeg vil gerne lige være om det første. Vi spiller. De er lige trukket op på dette lysbillede her. Vi har dem, hvis vi går fra mikrokosmos op imod makrokosmos, så har vi jo det første princip repræsenteret ved stofpartiklen, det andet princip ved cellen, det tredje princip ved organet, det fjerde princip ved organismen, det er jo vores eget princip, det femte kloden, det sjette solsystemet og det syvende mælkevejssystemet. De bemærker, at der er syv kosmiske organiske grundprincipper. Og disse syv kosmiske organiske grundprincipper, de danner lige frem en kosmisk organisk oktav. Begrebet oktav kender vi jo inden for musikkens verden. Jeg vil gerne bede om det næste billede. Begrebet oktav kender vi inden for musikkens verden, og vi ved, at der inden for en oktav, der ligger der netop syv rene toner. Vi har der også inden for farvernes verden, der kan man også tale om en farve oktav, og der har man netop syv rene farver, der jo godt nok bygger på tre grundfarver, men man har alligevel disse syv rene farver, som man får frem i solspektret for eksempel. Det er jo det, der helt af sig selv kommer til syne i regnbuen. Og ligesom vi ved, at hver eneste tone i oktaven, at den har sin særlige farve, om jeg så må sige, sin særlige klang, sin særlige betydning, sit særlige væsen. Og lige sådan, som vi ved, at hver farve af disse syv grundfarver i oktaven har sin særlige natur, også sin særlige, sit særlige væsen. Således gør det sig også gældende med hensyn til disse syv kosmiske organiske grundprincipper, stofpartiklen, cellen, organet, organismen, kloden, solsystemet og mælkevejssystemet. Hver af disse organiske grundprincipper har sin særlige farve, har sin ganske særlige natur. Og man ser her et interessant slægtskab, kan man sige, mellem to eller rettere tre vidt forskellige områder af verdensaltets samlede sum af repræsentationer af organiske eller rettere materielle repræsentationer, nemlig tonernes verden, farvernes verden og de organiske grundprincippers verden. Og jeg vil gerne bede om lyset igen. Tak. Og det var slut på lysbillederne i denne omgang. Tak. Det var altså det, vi kom til at se i det sidste foredrag. Det var disse syv kosmiske grundprincipper. Og det, vi skal se på i dette foredrag her om livets kosmiske grundplan, eller dette foredrag, der jo er et led i en kursus om livets kosmiske grundplan, det er netop, hvorledes sult- og mættelsesprincippet, der jo er vort emne i aften, hvorledes sult- og mættelsesprincippet er med til at forme livets kosmiske grundplan. Disse syv kosmiske organiske principper, de bidrager jo til at præge denne livets kosmiske grundplan. Den er jo blandt andet altså repræsenteret ved disse syv kosmiske grundprincipper, organiske grundprincipper. Vi skal nu prøve at se lidt på, hvorledes sult- og mættelsesprincippet bidrager til at forme livets kosmiske grundplan. Og vi vil her komme til at se, at mens disse syv forskellige organiske grundprincipper, de ligesom repræsenterer en statisk side af sagen, så repræsenterer til gengæld sult- og mættelsesprincippet med hensyn til sit bidrag vedrørende dette at præge tilværelsens eller livets kosmiske grundplan, de repræsenterer et udpræget dynamisk aspekt. Vi vil starte vores interesse for sult- og mættelsesprincippet med at spørge os selv, hvad sult- og mættelsesprincippet egentlig er for noget. Hvad forstås egentlig ved sult- og mættelsesprincippet? Nu vil jeg gerne
indskyde den bemærkning, at nogle af de ting, der vil komme frem i foredraget her, muligvis vil forekomme nogle af dem trivielt, fordi de har hørt det før, fordi de har hørt disse emner omtalt i andre foredrag. Og det må jeg naturligvis beklage, hvis det er tilfældet. På den anden side set, så er jeg også nødt til at regne med, at der blandt dem er deltagere, som ikke har hørt disse tidligere foredrag, og som derfor har krav på at få det hele fra grunden af. Og endelig er det jo også det at bemærke, at der her er tale om et forsøg på at give en videnskabelig betonet fremstilling af Martinus' kosmiske verdensbillede, der jo i sig selv præsenterer sig som et videnskabeligt underbygget verdensbillede. I modsætning til for eksempel de forskellige filosofiske og religiøse verdensbilleder, ja, så er der netop tale om, at når man beskæftiger sig med en videnskabeligt betonet diskussion, så er der visse grundtemaer, der vil gå igen og gå igen, og det er ganske nødvendigt. Akkurat på samme måde, som det jo er nødvendigt, at de 26 bogstaver, hvor der alfabetet har, de går igen og igen i hvert eneste af de ord, eller rettere sagt, er der går igen i de ord, vi skriver ved hjælp af dem. Der er altså visse fundamentale grundemner inden for kosmologien, som vil gå igen og igen, og den fornyelse, der eventuelt kan skabes med hensyn til disse grundemner, består i at kombinere dem på stadig nye måder, således at man kan få stadig nye sider af det kosmiske verdensbillede at se, for øje på dem, og vel at mærke for øje på dem på en sådan måde, at man føler, at det stadigvæk er videnskab, man har med at gøre, og ikke, interessant tankespind, interessant hjernespind. Hvad forstås ved sult- og mættelsesprincippet? Ja, ved sult- og mættelsesprincippet, der forstås simpelthen princippet i den mekanisme, vi selv fornemmer som just skiftende sult- og mættelsestilstande. Vi fornemmer jo på i virkeligheden alle livets områder, på alle livsoplevelsens områder, der fornemmer vi netop dette princip som det fundamentale i sult- og mættelsesmekanismen, vi fornemmer. Vi fornemmer denne sult- og mættelsesmekanisme på alle livsoplevelsens områder, og selve princippet i den, det er just det, der forstås med sult- og mættelsesprincippet. Hvad er der princippet i sult- og mættelsesmekanismen? Ja, det er jo netop dette, at sult- og mættelsesbegreberne, sult- og mættelsesfaktorerne, de kan ikke eksistere samtidigt på det samme emneområde. De virker dynamisk ind på hinanden på den måde, at det ene, det kan ikke eksistere samtidig med det andet, det fortrænger det andet og vice versa. Det skal vi komme lidt mere ind på senere. De kan ikke eksistere samtidig, det ene må vige for det andet og omvendt, og det betyder, at de afløser hinanden. Når det ene det fortrænges, så træder det andet princip frem, den anden faktor frem og omvendt. Således fornemmer vi jo netop sult- og mættelsesmekanismen, sult- og mættelsesprincippets virksomhed i os selv. Og hvis vi retter blikket ud over den tilværelse, vi har kendskab til, så vil vi få øje på, at sult- og mættelsesprincippet, det er en universel realitet på den måde, at den går igen i alle på alle livsoplevelsens områder. Og skiller vi disse områder ud i meget grove linjer, så vil vi kunne få øje på det også i dette foredrag her, så kan vi inddrage det i foredraget, sådan at vi kan komme til at se, at der er noget rigtigt i det. Der er først og fremmest sult- og mættelsesprincippet, der hvor det giver sig udslag i den daglige fysiske tilværelse. Vi føler jo på alle den fysiske tilværelsesområder sult- og mættelsesfaktorernes skiften. Vi føler det jo i form af ren og skær fysisk sult efter mad, for eksempel. Og vi fornemmer jo netop, at efterhånden som denne sult, man kommer den i møde og tilfredsstiller den, så vil der langsomt eller mere eller mindre hurtigt opstå en mættelse i stedet for. Det gælder jo på den almindelige ernæringsområde.
Og på ernæring til ernæring hører jo det, der er at indtage føde og drikke. Og vi vil netop se, at både med hensyn til det at indtage føde og det at indtage drikke, der gælder i allerhøjeste grad sult- og mættelsesprincippet. Der virker det i meget tydelig grad. Det gælder også med hensyn til vores omgang med vores venner, med vores bekendte, i virkeligheden også med vores ægtefælle, hvis vi har en sådan, eller de mennesker, der står os nærmest. Også her mærker man sult- og mættelsesprincippet gør sig gældende på den måde, at man kan ikke holde ud hele tiden at være sammen med de samme mennesker. Det kan man ikke. Det forudsætter i hvert fald, at disse mennesker, de er i stand til at forny sig selv, mens samværet det varer, således at det ikke bliver kedeligt, at det ikke bliver trivielt. Og det fortæller os for øvrigt, med hensyn til vores omgang med vores venner, bekendte, ægtefæller osv., at vi har en opgave, der består i, at vi fornyer os selv. Det er jo klart, at efterhånden, så man har været i berøring med det samme menneske i længere tid, så det potentiel af fornyelsesmuligheder, man havde i sig på det tidspunkt, hvor man mødtes første gang, det vil jo efterhånden i nogen grad blive brugt op. Man vil efterhånden kende hinanden ud og ind, som man siger. Men det vil man kun i det øjeblik, man hver for sig ikke gør noget for at forny sig i hverdagen. Og det er der jo ikke mindst i vores tid utallige muligheder for at skabe en sådan fornyelse, i det vi jo som aldrig nogensinde før har i dag har adgang til en meget afvekslende livsoplevelse. Og det er jo igen vores egen daglige livsoplevelse, at vi får mulighed for at give det menneske, som vi har samvær med, at give det del i denne livsoplevelse på en ny måde. Ved dette at opleve nye ting, får man jo mulighed for at meddele omgivelserne nye ting. Og dermed får man mulighed for at forny sig selv, således at man stadig kan være et interessant menneske at have med at gøre. I hvert fald så interessant, at samværet stadigvæk har tiltrækning, har gensidig tiltrækning. Det var et lille sidespring. Det var et lille sidespring ind på, hvad skal vi sige, livskunstens område, og vi vil hurtigst muligt gå tilbage til det egentlige tema, der jo slet ret er det, der konstaterer sult- og mættelsesprincippets virksomhed på alle livsoplevelsens områder. Men det har, kan de sikkert godt selv se, en vis betydning, at også at se på disse principper, der kan virke meget teoretiske, at se på dem fra en rent praktisk synsvinkel, og her vil det komme til syne, at de alle sammen kan inddrages i, hvad man kunne kalde livskunstens tjeneste. Det har vi set et lille bitte glimt af her med hensyn til sult- og mættelsesprincippet, men det vil gælde med alle de kosmiske principper, man vil kunne bringe på bane. Man kan også se sult- og mættelsesprincippet virke der, hvor der er tale om ens interesseliv. Og det hænger jo ikke så lidt sammen med det foregående, hvor det drejede sig om omgangen med venner og bekendte osv. På ens eget interesselivs område, der vil man også se sult- og mættelsesprincippet virke på den måde, at man en vis tid kan beskæftige sig med en særlig interesse. Efterhånden så mister den sin tiltrækning på en. Man føler efterhånden en vis frastødning imod den, en vis træthed af den, en vis lede ved den måske oven i købet. Og samtidig med at det sker, så opstår der automatisk en sult, en interesse efter at beskæftige sig med et andet interessefelt. Det er det normale. Hvis ikke det sker, hvis ikke der opstår en sult til afløsning af den mættelse, der er opstået gennem en længere tids beskæftigelse med et bestemt interesseområde, så vil man komme i en meget uheldig situation, en meget utålelig situation, nemlig den situation, der består i, at man kommer til at kede sig. Det er en meget utilfredsstillende livsoplevelse, der derved kommer ind i ens tilværelse, og den medfører uundgåeligt noget ganske bestemt, nemlig det Martinus forstår ved unaturlig træthed. Unaturlig træthed er en følge af, at sult- og mættelsesprincippet det ikke virker fuldkomment, og i virkeligheden er det også et udtryk for, at kontrastprincippet ikke virker fuldkomment, således som vi senere skal komme til at se det, i det der er en meget bestemt sammenhæng imellem kontrastprincippet og sult- og mættelsesprincippet.
De ting, der har været nævnt her, skulle ikke være særlig vanskelige at følge, i det der jo bare er tale om, at vi konstaterer noget, som vi alle sammen kender til fra hverdagen. Vi ved, hvordan sult og mættelse det skifter på ernæringsområdet, i omgangen med venner og bekendte og på interessefeltets område. Og det er også interessant at se, at sult og mættelsesprincippet det virker på et så intimt område som ens eget forhold til den fysiske tilværelse, til det fysiske liv. Også der vil man kunne se, at sult- og mættelsesprincippet gør sig gældende. Nemlig på den måde, at i ungdomsperioden, der har man jo normalt, og i hvert fald hvis sult- og mættelsesprincippet virker korrekt på det foregående område, på interesselivets område, så er det jo normalt sådan, at man har ungdommens mod og lyst til livet. Men efterhånden, som tiden går, og man har beskæftiget sig med det liv og været i den organisme igennem en længere periode, og ikke mindst som følge af, at organismen begynder at svigte med hensyn til dette, at lade en ny livsoplevelse tilgå i, så begynder man at føle den bestemte tilstand, man kalder mæt af dage. Man begynder at føle sig træt af livet. Men det er meget vigtigt at hæfte sig ved, at det ikke er livet som sådan, man er træt af. Man er træt af den utilfredsstillende måde, man er henvist til at opleve det på, fordi ens organisme, enten ens organisme er blevet affældig, eller fordi de ydre betingelser ikke tillader en tilstrækkelig, fuldkommen funktion af sult- og mættelsesprincippet på interesselivets område. Det sker jo, at mennesker i deres alderdom henvises til at leve denne alderdom i det, man forstår ved uønsket ensomhed. Disse mennesker føler sig til overs i tilværelsen. Der er ikke rigtig noget, der kan interessere dem længere, og deres fundamentale problem, det er som regel dette, at de føler sig svigtet af dem, de mente at stå nærmest deres nærmeste. Men denne situation, den opstår jo kun, fordi disse mennesker er meget ensporet, kan man sige, med hensyn til deres interesseliv. Det kredser udelukkende om disse ganske bestemte mennesker, som det føler sig svigtet af. Det er noget, vi kender i vældig udstrækning fra alderdomshjemmene og sådanne institutioner. Der sidder i hundredvis af mennesker, der føler sig til overs i livet, fordi de ikke kan opretholde en tilfredsstillende kontakt med de mennesker, der tidligere stod dem nærmest, og det er jo som regel børnene og svigerbørnene, det drejer sig om. Men når livet det bliver utilfredsstillende for disse mennesker, og medfører, at de synker ned i depression og unaturlig træthed også, så hænger det just sammen med, at deres interesseliv ikke kan spænde sig ud på andre felter, at de ikke kan trænge ind på andre områder, hvor de kan beskæftige sig og skaffe sig livsoplevelse, som kan interessere dem. De har for eksempel ikke lyst til at læse eller beskæftige sig med andre ting, som kan være en erstatning for savnet af samværet med dem, der står dem nærmest. På grund af disse utilfredsstillende ydre forhold kan det også ske, at mennesker de føler sig trætte af livet, føler sig mætte af dage og har lyst til at få en afslutning på det. Og inden for et sådan menneskeliv, hvad enten det nu afsluttes på den måde, at mættelsen opstår ved, at de ydre betingelser er utilfredsstillende, eller mættelsen opstår, fordi organismen bliver affældig, så kan man se, at inden for sådan et helt menneskeliv, der virker sult- og mættelsesprincippet i to vældig store poler, kan man sige. Det virker som noget, der spænder over hele dette liv. Og mere omfattende er det jo næsten ikke muligt i fysisk forstand at påvise sult- og mættelsesprincippets virksomhed. At vise, hvorledes det virker igen og spænder over hele et fysisk liv, det er jo naturligvis det mest omfattende, man kan komme til at vise, den mest omfattende præsentation af det, man kan komme til at give. Og inden for rammerne af denne præsentation er det jo altså, at man kan vise, hvordan det virker på dette fysiske livs lokale områder, og det var jo altså netop ernæringsområdet, omgangen med venner og bekendte og interesselivets område. Det er de tre hovedområder, tre hovedlokale områder,
man kan komme i berøring med. Og inden for dem alle tre virker sult- og mættelsesprincippet aldeles effektivt, aldeles lovmæssigt, kan man sige. Og det er noget, der netop understreger for os, at det er et universelt princip, en universel realitet, vi har med at gøre. Og det bliver endnu mere synligt i det øjeblik, vi kan få øje på, at det også virker inden for dyrenes og planternes verden. Også dyrene og planterne reagerer på sult- og mættelsesprincippet, hvis man ser nærmere til. At dyrene gør det, ja, det ved vi udmærket, og at planterne de gør det, ja, det kan vi også konstatere på forskellige måder, hvis vi giver os til at undersøge sagen. Det er noget, der er med til at vise os, at det er fundamentalt et universelt, det vil sige et alt omfattende, et alt gennemtrængende, et allesteds virkende princip eller realitet, vi har med at gøre, når vi beskæftiger os med just sult- og mættelsesprincippet. Nu har vi altså set på, hvad man forstår ved sult- og mættelsesprincippet. Og vi forstår altså princippet i den mekanisme, vi fornemmer som skiftende sult- og mættelsestilstande, og vi har set, hvorledes denne mekanisme virker på forskellige af livets områder, af livsoplevelsens områder. Efter vi nu har stillet spørgsmålet, hvad forstås ved sult- og mættelsesprincippet, så kunne det jo have sin interesse at spørge, hvad er sult- og mættelsesprincippet for noget? Hvorfor eksisterer egentlig disse sult- og mættelsesfunktioner overhovedet? Hvorfor virker denne sult- og mættelsesmekanisme i alle ting? Ja, først og fremmest, så må man jo gøre sig klart, hvad man uden videre kan indse, at netop sult- og mættelsesprincippet, det eller sult- og mættelsesrealiteterne, at det er duale begreber, duale realiteter. Hvad vil det sige, at det er duale realiteter? Det vil sige, at sult- og mættelsesrealiteterne, det udgør to faktorer, som repræsenterer hinandens direkte modsætninger, men som ikke desto mindre kun kan eksistere i forbindelse med hinanden. Begrebet sult har jo kun mening i forbindelse med begrebet mættelse, og begrebet mættelse har kun mening i forbindelse med begrebet sult. Det er så at sige de to arme på en toarmet vægt. Ingen af armene kan undværes på en sådan vægt, hvis den skal virke. Og det vil netop kunne bemærkes, at hvis den ene arm på en sådan toarmet vægt går ned, så går den anden op og omvendt. Således er sult- og mættelsesrealiteterne duale størrelser. Akkurat som man kan sige, at de to arme på en vægtskål i billedmæssig forstand er duale realiteter. De eksisterer som hinandens modsætninger rent funktionelt, men de har kun mening og betydning igennem den indbyrdes forbindelse med hinanden. Så det er meget, hvad vi selv kunne konstatere om sult- og mættelsesprincippet. Vil vi nu rette os imod Martinus' redegørelse for, hvad sult- og mættelsesprincippet i virkeligheden er for noget, hvad det er bagom den kendsgerning, at det er duale realiteter, at det giver sig udslag i eksistensen af duale realiteter. Først og fremmest oplyser Martinus, at sult- og mættelsesprincippet, det er en virkning, det er et udslag af en højpsykisk energiformens eksistens. Og for at forstå det nærmere, så er det nødvendigt, at man ser en lille smule på, hvorledes det levende væsen er bygget op, hvorledes det er indrettet. Det er nødvendigt, for at man kan forstå, at sult- og mættelsesprincippet kan være et udslag af en højpsykisk energiform. Først må man jo gøre sig klart, hvad et levende væsen egentlig er for noget. Og det er en meget elementær gennemgang af det levende væsen, vi vil her blive vidne til. Men den er alligevel trukket op med meget stærke konturer, således at vi får let ved at få øje på det, vi er på jagt efter, som vi søger. Se, det levende væsen, det er karakteristisk derved, at det udgør noget, der begærer livets oplevelse. Det gør det. Der er ingen af os, der vil benægte, at vi begærer livets oplevelse.
Vi kan tænke os alle andre begær neutraliseret, men et begær vil blive tilbage, slet ikke dette at opleve livet. Men denne livsoplevelse, den må i virkeligheden skabes. Det er de færreste mennesker, der tænker på, at livsoplevelse, det er noget, der må skabes, fordi vi fornemmer jo uden videre, at det er noget, der bliver til af sig selv. Det er i virkeligheden ikke rigtigt. Livsoplevelsen, den må skabes. Den må dels skabes igennem en udadrettet aktivitet, på den måde, at de ydre forhold, de må bringes i stand. Det er for eksempel det, der sker, hvis man skal skabe et teaterstykke. Der kan man jo tydeligt se, hvordan at de ydre betingelser må bringes i stand. Der må skrives partitur, der må laves prøver, der må laves et teater og instruktioner og så videre. Men den bygger også på en indadrettet skabelsesproces, nemlig den proces, vi kalder sansningen, og som vores sanseorganer befordrer. I det øjeblik, man forstår, at livsoplevelsen er noget, der må skabes, så forstår man også, at det levende væsen, når det er karakteristisk derved, at det udgør noget, der ønsker at opleve, og denne oplevelse må skabes, ja, så må det levende væsen også være indrettet som et noget, der har en evne til at skabe livets oplevelse. Det må være indrettet som et noget, der er udrustet med en skabe evne. Se, denne det levende væsens evne til at skabe sin livsoplevelse, denne det levende væsens skabe evne, den er repræsenteret ved det. Den eksisterer i form af det, vi fra den videnskabelige verden kender under begrebet energi. Den eksisterer i virkeligheden i form af en kombination af 7 grundenergier. Det levende væsens skabeevne er en energikombination bestående af 7 kosmiske grundenergier. Og jeg vil lige gerne bede om det næste lysbillede. Ja, tak. Se, det er et hjælpesymbol, jeg har fået Martinus tilladelse til at lave. Og det symboliserer netop det levende væsens skabeevne. Det symboliserer den som en kombination af 7 kosmiske grundenergier. Og disse kosmiske grundenergier, de har ganske bestemt navne, som vi ikke behøver at komme ind på, men de er vist, de er adskilt fra hinanden rent symbolisk ved hver sin farve. Hver af farverne symboliserer eller angiver eksistensen af en af hver af de 7 kosmiske grundenergier. Der er en grundenergi, der er symboliseret ved den røde farve, en ved den orange, en ved den gule, en ved den grønne, en ved den blå, og så en ved den violette farve, der eksisterer her i en indre og en ydre ring. Så har de egentlig en helt hvid ring udenfor, og denne hvide ring antyder, at det er noget ved det levende væsen, der har denne skabeevne, og som bruger den til at opleve med, nemlig jeget eller selvet i det levende væsen. Det er bare lige antydet på symbolet her. Det, der er det væsentlige, det er selve skabeevnen. Den danner altså sådan et energiområde, et energifelt. Det vil også være rigtigt at kalde det et kraftfelt, men nu vil vi nøjes med her at kalde det et energifelt. Og i dette energifelt, der virker den ene, der virker den 7. kosmiske grundenergi på en overordnet måde. Det er denne 7. kosmiske grundenergi, som udløser sult- og mættelsesprincippet på den måde, at den skaber, den ligger til grund for, at der opstår sult- og mættelsestilstande i resten af skabeevnens område, nemlig i det område, der dannes af de 6 andre grundenergier. Inden for det område opstår der som følge af denne 7. energis virksomhed, der opstår der netop sult- og mættelsestilstande. Se, disse 6 grundenergier, der eksisterer her inden for skabeevnens område, de sætter jeget eller det levende væsen i stand til at skabe livsoplevelse på tilsvarende 6 forskellige måder. Men denne skabelse, den dikteres netop af, at den 7. grundenergi virker inden i selve skabeevnen gennem fremkaldelsen af sult- og mættelsestilstande. Det er nemlig gennem skabelsen af disse sult- og mættelsestilstande, at jeget får lyst til at benytte disse 7 forskellige aktiver, disse 7 forskellige grundenergier,
i den sags tjeneste at skabe livsoplevelsen og at forny livsoplevelsen i henhold til de muligheder, hver af disse seks andre grundenergier indebærer. Nu skal man ikke tro, at disse grundenergier er det så noget helt abstrakt noget. Man skal heller ikke tro, at skabe evnen i sin helhed er noget helt abstrakt noget. Nej, for oplevet udefra, fra omverdenen, der gør disse seks forskellige grundenergier, de gør sig nemlig gældende som en organisme. En organisme, der er bygget op af lige så mange systemer, som der er grundenergier. Det vil sige, seks systemer, som man uden videre kan komme i berøring med, og disse seks systemer, de er overvåget af syvende, der netop sørger for, at der fremkaldes sult- og mættelsestilstande i de seks andre systemer. Hvert af disse seks systemer i skabeevnen, hvert af disse seks organsystemer, kalder Martinus for et åndeligt legeme. Og disse seks åndelige legemer, der dermed bliver talt om, det er netop jegets evne til at skabe den udadrettede og indadrettede aktivitet, som er nødvendig for, at livsoplevelsen kan blive etableret. Det var det, symbolet skulle bruges til. Jeg vil gerne blive lyset igen til. Det kunne jo have sådan en interesse at komme lidt nærmere ind på, hvordan denne syvende kosmiske grundenergi, at den egentlige praksis bærer sig ad med at skabe de sult- og mættelsestilstande i resten af skabeevnens område, repræsenteret ved disse seks åndelige legemer. For at forstå det, så er det nødvendigt, at man bringer sig i berøring med en realitet, der ikke uden videre var vist på det foregående symbol, men som ikke desto mindre virker bag alle disse syv grundenergier. Nemlig den realitet, Martinus har givet navnet jegets urbegær. Jegets urbegær, det er netop jegets begær efter livsoplevelsen. Dette begær, det er ikke et nuanceret begær, sådan som for eksempel begæret efter at få et par nye sko eller et nyt slips eller noget i den retning. Det er et unuanceret begær, et begær slet og ret efter livsoplevelse. Såvel en livsoplevelse af lys og lykkelig karakter, som en livsoplevelse af mørk og ulykkelig karakter. Hvor mærkeligt det måske end kan lyde i øjeblikket, så længe man ikke helt har forstået sult- og mættelsesprincippets mekanisme, så kan det lyde mærkeligt, at dette urbegær, dette begær efter livsoplevelse i det hele taget, at det både kan give sig udslag i en tiltrækning mod betingelserne for en mørk og ulykkelig livsoplevelse, som betingelserne for en lys og lykkelig livsoplevelse. Men det gør det ikke desto mindre. Dette urbegær, se, det er i virkeligheden selve kilden for disse syv kosmiske grundenergier, vi har set på symbolet, og dermed kilden for det levende væsens skabe evne. Det er i virkeligheden, at urbegæret disse syv kosmiske grundenergier udspringer, og dermed er urbegæret, at det levende væsens skabe evne opstår, at den bliver til. Og dette urbegær fornemmer, jeget altså, på den måde, det registrerer jeget, på den måde, at det har en umættelig attrå mod livets oplevelse. Det er den måde, urbegæret virker på og gør sig gældende på, som en umættelig trang til at opleve livets oplevelse, og det er også dette urbegær, der virker bag det levende væsens selvopholdelsesdrift. I det selvopholdelsesdriften, just er det levende væsens forsøg på at opretholde sin organisme, sin fysiske organisme, der også er en del af skabeevnen. Det er jo klart, at den er en del af skabeevnen, fordi vi kan da tydeligt se, at ved hjælp af vores fysiske organisme, der er vi med til at skabe livets oplevelse for os selv og vores omgivelser. Igennem vores handlingsliv skaber vi oplevelse for vores omgivelser, og gennem vores fysiske sanser skaber vi livsoplevelse for os selv.
Den fysiske organisme er en kunstig forlængelse af den åndelige del af skabeevnen, og det var nemlig den åndelige del, vi så på det foregående symbol. Se, urbegæret, det er altså begæret efter livsoplevelse. Men for at livsoplevelsen kan blive til, og for at den kan opretholdes i al evighed, så er det nødvendigt, at der skabes modsætningsforhold. Det er nødvendigt, at der skabes kontrastvirkninger. Ved kontrastvirkninger, der forstår man jo netop modsætningsforhold. Og vi kan jo meget let konstatere, at hvis ikke der er modsætningsforhold til, så kan vi ikke opleve. Hvis alting var det samme, så ville der ikke være noget som helst at opleve. Man ville ikke engang kunne opleve dette ene noget, der var, fordi det ikke adskiller sig fra noget som helst andet. Man ville ikke kunne skelne det på nogen som helst måde. Man ville højst kunne erfare, at der var et noget, men hvad det var for noget, det kunne man ikke komme til klarhed over. Ja, det ville man ikke engang kunne opnå det resultat, men det er i allerbedste fald det, væsenet kunne komme til erkendelse af. Men det er jo klart, at det er bare erkende eksistensen af et noget, det er jo højst utilfredsstillende. Når vi tænker på, hvor afhængige vi er af, at der sker afveksling og fornyelse i vores livsoplevelse til hverdag, ja, så vil vi hurtigt kunne konstatere, at vi kunne da slet ikke være tilfredse med en oplevelse, der indskrænkede sig til bare at opfatte erkendelsen af, at der eksisterede noget aldeles ensartet, kontrastløst noget. Det ville vi ikke. Vi ville hurtigt komme i den situation, at vi indså nødvendigheden af at få skabt kontraster, få skabt modsætningsforhold. Og det er jo sådan et modsætningsforhold, vi har just i form af for eksempel toneoktavens forskellige toner, af farveoktavens forskellige farver. Hvis man går ind på et andet sanseregisters område, lugtens område og smagens område osv., så vil man kunne se også, at der gør sig oktaver gældende her, der gør sig toner eller farver gældende, der gør sig modsætningsforhold gældende. Og vi har just også i det sidste foredrag set, hvordan der inden for selve den organiske opbygningsområde gør sig modsætningsforhold gældende, i det vi har set eksistensen af 7 forskellige grundprincipper, der så inden for hvert sit principsområde kan varieres og varieres i det uendelige. For selv findes der jo i hundredvis af forskellige celletyper, i hundredvis af forskellige stofpartikeltyper, i hundredvis af forskellige organtyper, organismetyper osv. osv. Overalt gør der sig modsætningsforhold gældende, og det er en nødvendighed for, at levende væsens livsoplevelse kan garanteres både i øjeblikket og i al evighed. For at den kan garanteres i al evighed, så er det også nødvendigt, at der hele tiden skabes kontrastvirkninger. Hvordan bærer det levende væsen sig så ad med at skabe disse kontrastvirkninger? Ja, det gør det på en ganske bestemt og ren entydig principiel måde, nemlig gennem udløsning af bevægelse. Det er gennem udløsning af bevægelse, at det levende væsen bliver i stand til at skabe kontrastvirkninger, skabe modsætningsforhold, og at bevægelsen er selve grund. Metoden til skabelsen af kontrastvirkninger, det vil jo fremgå af en meget enkel betragtning over bevægelsens natur. Så tænker man sig, at man har et lille partikel, og denne partikel bevæger sig, så skaber denne bevægelse jo en stadig serie af modsætningsforhold. I det partiklen gennem det, der bevæger sig, så skifter den jo position, og gennem det, der den skifter position, opstår der jo hele tiden kontinuerligt i dette tilfælde en ny situation til afveksling af den gamle situation. Hvis de tænker dem, at min finger bevæger sig her hen foran lærredet, så kan de se, at denne bevægelse den skaber hele tiden en ny situation, der simpelthen består i, at positionsforholdet mellem fingeren og lærredets forskellige detaljer ændres. Og så kan de sige, at den kontrastvirkning har der ikke med, den er der ikke med at være. Men det er det måske ikke, når jeg bevæger fingeren. Men hvis en meget dygtig mimiker eller en dygtig kunstner bevægede sin finger på den rigtige måde, så ville det kunne fængsle den meget fundamentalt, så ville de kunne blive fængslet af det. Det er jo for eksempel det, der sker i en pantomimeforestilling. Også i en ballet, der er det bevægelserne, der fængsler til skueren.
Og igennem disse bevægelser skabes der modsætningsforhold. Altså, gennem bevægelsens princip skabes kontrastvirkningerne. Når nu er disse kontrastvirkninger, som er nødvendige, skabes igennem udløsning af bevægelse, og de kan ikke skabes på anden måde, så er levende væsen altså i den situation, at det for at skabe sin livsoplevelse og opretholde den i al evighed, så er det henvist til at udløse bevægelsens princip. Det er henvist til at skabe bevægelse. Og til det brug må det netop have en skabe evne, og den skabe evne se udefra har netop form af en organisme, og herunder også vores egen fysiske organisme. Den er en kunstig tilbygget lokalitet af vores skabe evne. Vi skal nu se, at det er dette kontrastprincip i forbindelse med urbegæret, der udløser og regulerer sult- og mættelsesprincippet. Og vi skal lige her erindre os, at urbegæret, det er bag alle energierne, og dermed også bag moderenergien, den syvende kosmiske grundenergi, som vi har hørt, sult- og mættelsesprincippet er et udslag af, er en virkning af. Det er netop urbegæret i forbindelse med kontrastprincippet, der udløser og regulerer sult- og mættelsesprincippet. Så det gør det jo på den måde, at det levende væsen for at tilfredsstille kontrastbehovet, kontrastprincippet, så må det skabe bevægelsesfunktioner. Og disse bevægelsesfunktioner, hvis man undersøger dem nærmere, så vil det vise sig, at de har en af to bestemte karakterer. Enten er det en tiltrækningsfunktion, bevægelsen repræsenterer, eller også er det en frastødningsfunktion, bevægelsen repræsenterer. Og undersøger man baggrunden for, at det levende væsen fremtræder som et noget, der skaber bevægelsesfunktioner, der har form af tiltræknings- og frastødningsaktivitet, så vil man netop kunne se, at det er sult- og mættelsesprincippet, der taler. Det er det, der motiverer, at bevægelsesvirksomheden, at den har form af en tiltræknings- og frastødningskarakter. For alle frastødningsfunktionerne, de er nemlig, hvis man undersøger det nærmere, motiveret af mættelsesfasen, af mættelsesrealiteten. I det øjeblik, det levende væsen er mæt af en bestemt tilstand, så begærer det en modsætning til den, altså en kontrastvirkning til den. Denne kontrastvirkning kan kun skabes ved, at det frastøder de betingelser, igennem hvilke den gamle tilstand blev til. Frastøder dem. Frastøder dem, det væsen er mæt af. Og imod, stedet for tiltrækker betingelser for en fornyelse af situationen. Det er jo for eksempel det, der sker, hvis man bliver mæt af en bestemt ret mad. Når man har spist denne bestemte ret mad hele tiden, så sker der til sidst ingen fornyelse i livsoplevelsen. Der opstår ingen modsætningsforhold, der er ingen kontrastvirkninger. Og derved så bliver urbegæret, begæret efter livsoplevelsen, ikke tilfredsstillet på en tilfredsstillende måde længere, på en ideel måde længere. Det reagerer øjeblikkeligt igennem udløsningen af behov for modsætning til den eksisterende tilstand. Og denne udløsning af dette behov giver sig igen udslag i en frastødning af de betingelser, gennem hvilke denne mættelsestilstand opstod. Det vil altså i madrettens tilfælde sige, at man frastøder den mad, som der er tale om, og tiltrækker en anden ret mad. Man føler uden videre sult efter en modsætning, og det er netop jo et tydeligt udslag af, at kontrastprincippet virker. Det virker gennem skabelsen af nødvendigheden af fornyelse, den kan kun skabes ved, at man får fat i en anden ret mad. Og det gør man jo ved at frastøde den gamle og tiltrække den nye ret mad. Den gamle mad, det er jo materie. Den nye mad, det er også materie. Og det væsenet, det altså gør, den måde det svarer på urbegærets og kontrastprincippet kalden på, det er netop ved at frastøde materie og tiltrække materie.
Og denne tiltrækning og frastødning, denne tiltræknings- og frastødningsmønster i det levende væsens bevægelsesaktivitet, den er ganske tydeligt motiveret af sult- og mættelsesprincippet. Og dermed så kan man jo se, at sult- og mættelsesprincippet er et udslag af moderenergien, på den måde, at det i virkeligheden er en variant af kontrastprincippet. Det er en særlig måde, kontrastprincippet gør sig gældende på, at kontrastprincippet viser sig på. Sult- og mættelsesprincippet, det er jo netop den måde, kontrastprincippet omsættes til virkelighed på. Og kontrastprincippet, det udløses jo igen fra urbegærets side. Og da kontrastprincippet, som direkte udløses af urbegæret, afslører, at det er i stand til at skabe en særlig virkning i væsens organiske struktur, nemlig sult- og mættelsestilstande, som væsenet svarer på ved at skabe tiltræknings- og frastødningsfunktioner, så kan man også der se, eftersom noget, der kan skabe virkninger, må repræsentere energi, at kontrastprincippet repræsenterer en form for energi. Men da det er en energi, der virker ned i det levende væsens organiske struktur, det skabe evne, så må det jo være en energiform af overordnet karakter, og det er det, der er grunden til, at man må betegne moderenergien, som udløser både kontrastprincippet og sult- og mættelsesprincippet, for en højpsykisk energiform. Den virker i det levende væsens mentalitet ovenfra, og derfor kan man ikke nøjes med at kalde den en psykisk energiform, men en højpsykisk energiform. Den er af overordnet karakter. Den virker nemlig ikke bare på det fysiske bevidsthedslivs områder, for eksempel inden for ernæringen. Den virker også på det åndelige bevidsthedslivs område, nemlig inden for udskiftningen af interessesfære og den slags ting. Og så der frastøder man jo de emner, den gamle interessesfære indeholder, den man er med af, og så tiltrækker man emnerne inden for en interessesfære, der er et modsætning, der danner modsætning til den gamle. Vi har altså nu set, at sult- og mættelsesprincippet, det er et udslag af en højpsykisk energiform, nemlig den energiform, vi har lært at kende som moderenergien, og vi har også set lidt på, hvordan den bærer sig ad med det. Hvordan denne højpsykiske energiform bærer sig ad med at skabe sult- og mættelsestilstandene inden for skabeevnens område, her også medregnet den fysiske organisme. Nu kan sult- og mættelsesprincippet også udløses af rent organiske årsager, som dog stadigvæk ved en meget nærmere analyse, som vi ikke kan komme ind på i aften, vil vise sig at have nøje sammenhæng med den mekanisme, vi netop har talt om, nemlig den mekanisme, man kan kalde kontrastprincippets mekanisme. At sult- og mættelsesprincippet kan udløses af organiske årsager, det kan man komme til at iagttage på følgende måde. Al virksomhed, hvad enten det er fysisk virksomhed eller åndelig virksomhed, den baserer sig netop på, at organer er i funktion, at organer er i aktivitet. Det ved vi fra den fysiske virksomheds vedkommende. Al fysisk virksomhed baserer sig på, at vi kan at vores organisme fungerer, at organerne i vores organisme fungerer. Også vores åndelige virksomhed, vores tankeliv og følelsesliv, det baserer sig også på organisk virksomhed. Der er åndelige organer, der er en helt åndelig organisme i funktion, og det var netop den, vi rent symbolsk så et udtryk af på det foregående lysbillede med disse forskellige farver. Men når organer skal arbejde, skal fungere, så forbruger de netop energi på den måde, at der er tale om en energiomsætning. Skal vores fysiske organisme for eksempel arbejde, så må vi have energi, og denne energi, den får vi igennem det der at indtage føde, igennem det der at indtage næring. Derved får organismen tilført energi, og energi er netop evnen til at skabe. Denne energi, som indtages i organismen i form af føde, det er altså fremmed energi. Det er i virkeligheden andre levende væseners skabeevne, man allierer sig med ved at indtage denne føde i sin egen organisme. Denne føde er nemlig andre levende væseners organismer. Disse organismer er disse levende væseners skabeevne. De repræsenterer energi,
Og det er denne energi, man indtager i sin egen organisme. Det vil sige, at man til sin egen skabeevne, repræsenteret ved ens egen organisme, der knytter man fremmede mikrovæseners skabeevne og benytter den til at få ens egen skabeevne til at fungere. Det gælder for din fysiske aktivitetsvedkommende, og det gælder også for den åndelige aktivitetsvedkommende. Og det kan de konstatere på en interessant måde, mener jeg selv. Se, de ved, at de har et vist åndeligt behov. De har behov for at beskæftige dem med forskellige interesser. De har måske behov for at læse bøger inden for et særligt felt. Og igennem denne læsning, der tilfører de deres åndelige organisme næring. De tilfører den åndelige energi. Og denne åndelige energi forbruger de til at skabe åndelige manifestationer. For eksempel for det udtryk i det, at de selv skriver bøger eller skriver breve, eller i form af det, de foretager dem over for deres omgivelser. Og læg mærke til, at jo mere ideel den åndelige føde er, de indtager i form af for eksempel læsning eller beskæftigelse med kunstneriske oplevelser eller sådan noget, at jo mere ideel den er, jo bedre fungerer deres egen åndelige organisme. Det føler de på den måde, at de bliver inspireret. De får let ved at skabe manifestationer udadtil. Og det er nøjagtigt det samme, der gælder med hensyn til den fysiske organisme. Hvis det er en dårlig føde, der ikke passer til den, ja, så giver det ikke nogen særlig god energiomsætning i organismen. Hvorimod er den ideel, så giver det en fin energiomsætning i organismen. Den føles som et vidunderligt, vitalt redskab til brug for skabelse. Men når nu sådan er organer, de forbruger energi, så må de jo også tilføre energi, og det er det, vi lige har set på. Hvis nu denne tilførsel svigter på en eller anden måde, så opstår der jo træthed. Og denne træthed fornemmer væsenet som en mættelse, som en modstand mod at udfolde aktivitet. Og som en sult efter hvile. Og dermed har vi sult- og mættelsesprincippet ind i billedet igen. Men man kan godt tænke sig, at energitilførselen ikke svigter. Men i det øjeblik, at sådan organer bruges, hvad enten de fysiske eller andre, så sker der en slitage på dem. Reaktionen mellem de forskellige energiformer, det skaber slitage på organismen, på organerne. Denne slitage, den viser sig på den måde, at organerne ikke rigtig er intakte. Og når ikke de er rigtigt intakte, kan de heller ikke fungere ideelt. Og for at de kan blive intakte igen, så må de regenereres. Og denne regeneration stiller krav til, at de pågældende organer kommer i hvile, at de ikke benyttes, sådan at de kan få tid til at bygge sig op igen og blive intakte. Og denne citage og dette behov for at få organerne i hvile, det skaber på ny hos væsenet et behov, en mættelse mod aktivitet og en sult efter at hvile på det pågældende beskæftigelsesområde. Og endelig er der, og ikke mindst for den fysiske virksomhedsvedkommende, og det er jo altså den fysiske organisme, den baserer sig på, der er der tale om, at under denne energiomsætning, under denne funktion, det der arbejde, som organerne udfører, så udskilles der affaldsstoffer. Disse affaldsstoffer består egentlig af de energifelter i ernæringen, som ikke ideelt har kunnet omsættes i den energiomsætning, der har fundet sted. For eksempel så udskilles der jo i vores fysiske organisme i blodet, der udskilles en mængde mælkesyre, når vi udfolder os rent fysisk. Når vores organer, særligt vores muskler fungerer, så sker der en forbrænding, akkurat som i en kakkelovn. Og den energi, som kakkelovnen udvikler i form af varme, den udvikles i organismen som væsenets evne til at bevæge organismen, for uden det til evne til at holde den varm. Hvor varmeudstråling stammer nemlig fra den forbrænding, der sker med hensyn til føden. Men denne forbrænding, den er ikke helt ideel, og det hænger også sammen med, at betingelserne for, at den kan foregå, er ikke helt ideel, og den føde, der benyttes, er ikke helt ideel. Resultatet er, at der kommer affaldsstoffer frem, askestoffer, akkurat som for eksempel en bil, den arbejder, så stødes der
askestoffer ud af udblæsningsrøret, samtidig ryger det jo fælt, og jo fælere det ryger, jo dårligere har forbrændingen været, jo mindre ideelt har energiomsætningen været. Og med hensyn til bilen, hvis den ryger alt for meget, så vil motoren efterhånden sode til, og til sidst kan bilen så at sige ikke køre mere. Akkurat det samme med hensyn til organismen, og så der, jo mere mangelfuldt ideelt forbrændingen er, jo mere samler deres affaldsstoffer op i den, og sidst så kan den så at sige ikke bevæge sig længere. Og det er netop det, man fornemmer som ren fysisk træthed. Det skyldes, at der i blodet udfældes en mængde mælkesyre, og denne mælkesyre, den eksisterer som affaldsstoffer, der soder hele organismen til, sådan at den til sidst ikke kan fungere længere. Og for at den skal kunne bringes til at fungere igen, så må den hvile, sådan at disse mælkesyre affaldsstoffer, de kan udskilles fra den, akkurat som bilen, den har motoren lukket op og har renset alt det her sod ud af den, for at den kan fungere igen. I organismens tilfælde, der går det heldigvis af sig selv, vi skal heldigvis ikke lukkes op eller have tappet blodet af og have noget nyt på, for at kunne fungere. At man kan gøre det er bevist ved mange eksperimenter med hunde. Der har man for eksempel forsøgt med hunde, så man har pint til det yderste med fysisk arbejde, så de bliver dødtrætte, de kan ikke bevæge sig overhovedet. Man har også prøvet det med bier på en lidt anden måde, de kan aldeles ikke bevæge sig. Så har man tappet blodet, der er den gradvist, og hældt nyt blod på, fra en stammer fra en hund, som var frisk og udvidet. Med det resultat, at den hund, der før lå og aldeles ikke kunne bevæge sig af træthed, at den lever op og er frisk og kan begynde at fungere igen. Det sker jo under søvnen, at vi helt automatisk skiller mælkesyren ud af blodet, og så vågner vi jo mere eller mindre udvidet op af om morgenen. Og se, det der er bestemmer, hvor veludvidet vi vågner op om morgenen, det er på den ene side, hvor ideel, hvor mekanisme til at udskille disse affaldsstoffer, den er. Og det beror igen på, hvordan man har varetaget sin organismes pleje. På den anden side beror det på, hvor ideel ens åndelige energiomsætning er, hvor ideel ens livsoplevelse er. Er den ikke ideel, ja, så bliver søvnen for det første ikke af den karakter, den skal have. Og i det hele taget, så er den åndelige energiomsætning så dårlig, at der ikke kan ske den fornødne udskillelse af affaldsstoffer. Og det medfører, at væsenet fornemmer en unaturlig træthed i organismen. Det kan fx godt være den situation, at dets organisme helt ideelt udskiller mælkesyre, men alligevel vågner det op og føler lede ved at komme i gang. Og det er fordi den åndelige energiomsætning ikke er i orden. Det er den unaturlige træthed, ulysten til at tage fat på noget som helst. Men det kan også være, at den åndelige energiomsætning egentlig er i orden, men til gengæld så svigter den fysiske, og så vågner væsenet op. Og af fysiske grunde er det føler det uløst ved at være i aktivitet. Det er en mere naturligt betonet form for unaturlig træthed, om jeg så må sige. Denne mekanisme med hensyn til, at organer må fungere, der må omsættes energi, der sker slitage på organerne, energitilførelsen kan svigte, og udskillelsen af affaldsprodukter er nødvendig. Denne mekanisme, den gælder altså for al organisk aktivitet, for hele det levende væsens skabeevnes aktivitet, hvad enten den foregår på det fysiske plan eller på det åndelige plan. Nu kan de så spørge, hvad har alt dette her med livets kosmiske grundplan at gøre? Ja, det har jo det med den at gøre, at det levende væsens adfærdsmønster ganske tydeligt formes og præges af sult og mættelses. Princippet. Det gør den jo netop på den måde, at det levende væsen fremtræder som et noget, der udløser bevægelse, som registrerer bevægelse, og som og hvis bevægelsesfunktion er præget af det særlige mønster, at det er en frastødnings- og en tiltrækningsfunktion, der er tale om, det er det specielle træk i det levende væsens adfærdsmønster. Frastødning og tiltrækning, og igennem denne frastødning og tiltrækning udløses der bevægelse. Den for livsoplevelsens skabelse nødvendige bevægelse. Det er sult- og mættelsesprincippet, der tydeligt dirigerer disse funktioner. Og da disse funktioner i højeste grad præger det levende væsens livsplan, dets livsmønster, og man tager hensyn til, at det gælder for alle levende væsener, så kan man jo ikke undgå at se, at sult- og mættelsesprincippet
i høj grad og på fundamental vis bidrager til at forme livets kosmiske grundplan. I denne grundplan indgår netop sult- og mættelsesprincippets udslag i form af tiltræknings- og frastødningsfunktioner og de herpå baserede bevægelsesforekomster. Vi skal slutte foredraget af med at se, eller få et glimt af, rettere sagt, at sult- og mættelsesprincippet også har et kosmisk aspekt. Det vil sige et aspekt, en synsvinkel, der ligger udenfor og spænder videre end der, hvor man bare betragter sult- og mættelsesprincippet i relation til et fysisk liv. Det var jo det, vi så, der var det mest omfattende, man rent praktisk kunne få fat i med hensyn til påvisningen af sult- og mættelsesmekanismen. Men den kan også iagttages i et betydeligt større perspektiv. Og på ny er udgangspunktet dette, at livets oplevelse, den skal fornyes og skabes. Så den skal jo ikke bare fornyes og skabes i det ene fysiske liv, som vi kender til. Den skal fornyes og skabes i al evighed. For de mennesker, der er fortrolige med reinkarnationsbegrebet, altså med dette, at en fysisk tilværelse, den afløses af en ny fysisk tilværelse, efter at det levende væsen har været borte fra den fysiske verden en tid som afgået ved døden. I det øjeblik, man er fortrolig med dette reinkarnationsbegreb, så kan man lettere forstå, hvordan der kan være tale om, at livsoplevelsen må fornyes i al evighed. Hvis man ikke er fortrolig med reinkarnationsbegrebet, og enten tror, at der kun er det ene fysiske liv, eller at det evige liv, der følger efter det fysiske liv, kun foregår i den åndelige verden, så kan det være vanskeligt at forstå, hvorledes sult- og mættelsesprincippet kan komme ind i billedet med et kosmisk aspekt. Så kan det være vanskeligt at forstå, hvordan livsoplevelsen skal fornyes i det uendelige, hvorfor den skal fornyes i det uendelige, og hvordan det kan lade sig gøre. De betragtninger, der her kommer til udtryk, de baserer sig på den opfattelse, at livets oplevelse er evigt, er evig, og livet er evigt på den måde, at et fysisk liv afløses af en kort åndelig tilværelse, og derefter igen af et nyt fysisk liv, hvor det levende væsen fra den åndelige verden fødes ind i den fysiske verden som et lille barn, og vokser op, har et nyt fysisk liv, afgår ved døden, har en kort åndelig tilværelse, fødes på ny til det fysiske plan, og således fremdeles. Det er det synspunkt, de efterfølgende betragtninger baserer sig på. Se, vi husker at skabe evnen med hensyn til den åndelige del af den, ikke mindst. Der består den af 6 åndelige legemer. Disse 6 åndelige legemer, de er det levende væsen, de er jegets redskaber for omsætning af tilsvarende 6 kosmiske grundenergier. Hvert af disse 6 åndelige legemer giver mulighed for skabelse på en ganske bestemt måde. Det ene legeme, det skaber på en bestemt måde, og det andet legeme skaber på en anden bestemt måde. Og de to måder, sådanne to legemer kan skabe på, de er lige så indbyrdes forskellige, som for eksempel farverne rød og grøn er indbyrdes forskellige, eller tonerne A og C er indbyrdes forskellige. Det vil altså sige, at dette, at det levende væsens skabeevne består af 6 åndelige legemer, som hver især kan skabe på en ganske bestemt måde, der er vidt forskellig fra den måde, de andre hver for sig kan skabe på. Igennem dette forhold bliver det levende væsen jo tydeligt nok i stand til at forny sin livsoplevelse. Og det gør det jo på den måde, at det kan i en periode, der kan det lægge et af legemerne til grund for sin aktivitet. I en ny periode, så når nu dette legeme, det ikke længere kan skabe fornyelse effektivt mere, så kan det jo bare indstille sin virksomhed, og så kan det næste legeme begynde. Og når nu det ikke kan længere, så kan det næste legeme begynde, og på den måde så skabes der igen en effektiv fornyelse af livsoplevelsen. Det kan man godt se, at gennem dette, at væsenet i skiftende perioder
Lad de enkelte legemer særligt tage del i skabelsen og dermed præge livsoplevelsen. Altså kan denne livsoplevelse fornyes effektivt. Men det kan den jo kun, så længe der er nye legemer at tage af. Og der er 6 legemer at tage af. Jamen, hvad skal væsenet så gøre, når nu de 6 legemer alle sammen har været i gang på tur? Ja, der er jo ikke andet at gøre, end at begynde forfra med det legeme, som man først havde i gang. Men det er altså det allerførste, vi her får øje på, det er jo altså dette, at der bliver tale om en gentagelsens princip. De 6 legemer, de afløser hinanden i bestemt rækkefølge med hensyn til aktivitet. Og når de har været igennem turen alle 6, så må det gentages, så må de på ny igennem det samme kredsløb. For det er jo netop her, vi ser kredsløbet komme ind i billedet. Og da det levende væsen er et evigt væsen, som evigt er henvist til, at måtte løse den opgave at forny sin livsoplevelse, og det til denne opgaves løsning kun har sin skabeevne med de deri indbyggede 6 legemer, så kommer det tydeligt til syne, at kredsløbsprocessen bliver en nødvendighed. Det må gentage denne proces. Hvis man samtidig tager i betænkning, at dette, at væsenet særligt lader et af legemerne fungere, at det bringer det til at fremtræde på en ganske bestemt måde, som er helt anderledes fra den, der er tale om, når det næste legeme begynder at fungere. Så vil man jo kunne se, at det levende væsen også med hensyn til sin ydre fremtræden er forskellig, alt efter hvilket legeme, der er tale om. Og at denne forskelligartighed er meget fundamental, det vil man kunne slutte sig til, når man hører, at for eksempel den forskel, der er mellem planteriget og dyreriget og mineralriget, just beror på, at de levende væsener, der bebor disse riger, de har hver sit åndelige legeme i gang. I mineralriget, der er det et legeme, Martinus kalder hukommelseslegemet, der er i funktion. I planteriget, der er det et legeme, Martinus kalder instinktlegemet, der særligt er i funktion. Og i dyreriget, som vi også tilhører til, der er det et legeme, Martinus kalder tyngdelegemet, der særligt er i funktion. Se, væsenet under sin skiftende anvendelse af disse 6 legemer, så skifter det, så forvandler det sig også med hensyn til sin ydre fremtræden. Det forvandler sig fra mineral til plante og til dyr, og videre til væsenets former, der er præget af de legemer, der er tilbage, det vil sige et følelseslegeme, et intelligenslegeme og et intuitionslegeme. Men når nu disse 6 legemer har været på tur, så må det jo gentage processen. Så må det på ny igen en mineraltilstand, en plantetilstand, en dyretilstand osv. Men der er der altså det ved det, at hvis der kun var den mulighed, som selve legemerne ved deres egen natur indebærer, så ville væsenet ikke effektivt kunne forny sin livsoplevelse fra det ene kredsløb til det andet. For at det kan lade sig gøre, så er det nødvendigt, at der kobles en anden metode på denne kredsløbsproces, hvor det er legemerne, der går på tur. Og denne metode består i alliancen med de 7 kosmiske organismeprincipper. Hvis man nu tænker sig, at det princip, vi selv tilhører, at det gennemløber et kredsløb, hvor alle 6 legemer er i aktivitet på tur. Når det kredsløb det er gennemløbet, så fortsætter man over i et kredsløb, hvor det er det næste organiske princip, der er i virksomhed, som præger funktionen, som de 6 andre legemer skal fungere i pagt med. Det vil sige klodens princip. Betænker vi nu den store forskel, man kan jagtage mellem et klodelegeme og så vores egen fysiske fremtræden, så kan man godt tænke sig, at den måde, de samme 6 andre legemer kan fungere på igennem klodeprincippet, må være helt, helt anderledes end den måde, de kan fungere på igennem vort organiske princip. Den må aldrig være helt anderledes igennem den måde, det kan fungere på, når det er solsystemets princip, det skal presses ind i, og mælkevejssystemets princip. Og derefter stofpartiklens princip, cellens princip, organets princip. Se, gennem det der, de allierer de 6 legemers
den rækkefølge, de afløser hinanden i, med hensyn til deres funktioner, ved at koble den på en alliance med de syv organismeprincipper, så skabes der en fornyelse af livsoplevelsen, der spænder over den periode, som det varer at lade den sjældne, altså lade skabeevnens seks andelige legemer forløbe syv gange igennem deres kredsløb. Der er seks andelige legemer, hver kan skabe en effektiv fornyelse af livsoplevelsen. Og det kan ske igennem syv forskellige organiske principper. Der er seks legemer og syv principper. 6 gange 7, det er 42. Det vil altså sige, at vi nu er i stand til at se, at det levende væsen kan forny sin livsoplevelse i en epoke, der svarer til den tid, det varer, at lade 47 åndelige legemer udspille deres rolle, udtømme sig for alle de muligheder for skabelsen af kontrastvirkninger, de indeholder. Hvis de nu tænker dem, hvor lang tid man kan tænke sig, at det må vare fra plantevæsenet at forvandle sig til dyr, eller fra mineralet at forvandle sig til plante, så kan de godt tænke dem, at det må være en enorm lang epoke, det varer at få 42 legemes funktioner til at løbe igennem til at udspille deres rolle. Det er en enorm lang epoke, men det er jo ikke evigheden. Det er det jo ikke. Der kommer så et nyt element ind i billedet, som jeg kun meget periferisk kan berøre, og det er polprincippet. Det er den omstændighed, at det levende væsen i det ene kredsløb fremtræder som et hankønsvæsen, i det næste kredsløb som et hunkønsvæsen, i det næste igen er der som et hankønsvæsen, og i det næste igen er der som et hunkønsvæsen. Sætter de nu denne tosidede funktion i forbindelse med de syv organismeprincipper, så vil de komme til at se, at når nu væsenet gentager det samme princip, lad os sige, at vi gentager organismens princip syv kredsløb oppe, ja, så vil de af dem, der her er til stede, og som fremtræder som kvinder, som hunkønsvæsener, de vil til den tid fremtræde dette organiske princip som hankønsvæsener, og omvendt de, der her er hankønsvæsener, de vil til den tid fremtræde som hunkønsvæsener. Og tager man hensyn til dette at opleve tilværelsen som hankønsvæsen og hunkønsvæsen, at det er at opleve den fra to direkte modsatte udsigtspunkter i virkeligheden, så vil de kunne forstå, at igennem denne alliance med polprincippet, der skabes der mulighed for variation over 2 gange 42 altså organismekredsløb. Det er 84 organismekredsløb. Det er jo en kolossal epoke, som man slet ikke kan udregne i milliarder af år, men det er stadigvæk ikke evigheden. Her må man jo så gøre sig klart, at den epoke, der her taler om, spændende over 84 organismekredsløb, den er så enorm, at når væsenet omsider gentager det samme princip i det samme køn, så vil der på grund af den vældige afstand være tale om, at den gentagelse af det samme organiske princip i det samme køn, der taler om, den har imidlertid i mellemtiden forvandlet sin ydre natur, hele sin opbygning, hele sin karakter, hele sit grundlag så fundamentalt, at der på ny er tale om en aldeles effektiv fornyelse af betingelserne for skabelsen af livets oplevelse, af fornyelse i livets oplevelse. Det var noget, jeg også var en lille smule ind på i det foregående foredrag, og jeg nævner det blandt her, for at I kommer til at se, hvorledes kredsløbsprincippet kommer ind i verden, udløst netop af kontrastprincippet, af behovet for kontrastvirkninger. Og dette, at der sker en udskiftning af funktionen fra et legeme til et andet og derfra videre, det er nemlig en virkning af sult- og mættelsesprincippet, nemlig som følge af, at når væsenet har udtømt alle de muligheder for fornyelse af livsoplevelsen, som et af de seks andre legemer muliggør, så opstår der en mættelse i det for at beskæftige sig med dette legemes muligheder længere,
Og samtidig opstår der en sult efter at beskæftige sig med det andet legemes muligheder. Det er noget, der sker helt automatisk i det levende væsen, i det netop er en proces, der er styret af sult- og mættelsesprincippet i en så stor udgave, kan man sige, at det slet ikke kommer ind i væsenets dagsbevidsthed. Det fungerer helt automatisk inden i væsenet, på den måde, at alle de sult- og mættelsestilstande, det kender til, det er små bitte udsnit af det store sult- og mættelses, den store sult- og mættelsesmekanisme, det store sult- og mættelsesforløb, som man kan komme til at iagttage. Men det er sult- og mættelsesprincippet, der fungerer. Og man kan sammenligne denne, de små begærs sammenhæng med det store sult- og mættelsesprincip, med den sammenhæng, der er imellem de enkelte døgn og så hele året. Se, vi længes jo efter, normalt i hvert fald, hvis vores livsopvis er nogenlunde tålige, så længes vi jo efter at skabe fornyelse, at bygge videre på de muligheder, vi i øjeblikket har. Det vil sige, når vi lægger os trætte til hvile om aftenen, så glæder vi os normalt til den næste dag, fordi der kan vi arbejde videre på det, vi har skabt i dag. Men der kan man jo se, at sult- og mættelsesprincippet fungerer efter denne toarmede vækstangs princip. Men disse funktioner, de er jo med til at bygge den store kredsløb, årskredsløbet op. For man kan også få øje på det på den måde, at man kan jo se, at ligesom man længes efter den nye dag og dens muligheder, så længes man også efter nye perioder i årskredsløbet, der også styrer sig sult- og mættelsesprincippet. Når vi har oplevet vinteren længe nok, så længes vi efter foråret. Når vi har oplevet den vis tid, så længes vi efter sommeren, hvor vi kan tage bad osv. Når det har varet en tid, så længes vi efter efteråret med dets muligheder, frugt osv. Og når det har varet en vis tid, ja, så føler vi en ejendomlig længsel efter. Nu kan det være rart med lidt snesportsfører osv. Ikke? Der kan vi se, hvordan sult- og mættelsesprincippet det virker ud i årstiderne. Der kan også være tale om, at vi længes efter bestemte begivenheder inden for årskredsløbet. Hvor fødselsdag for eksempel, hvis vi har mange gode venner, der betænker os julen ligesådan, og så ledes fremdeles påske og pinser, hvad det nu kan være, fordi der er fest over disse ting. Så sådan er livet fuld af ting, som er med til at bidrage til, at sult- og mættelsesprincippet virker. Omvendt kan man sige, at disse ting er skabt af, at sult- og mættelsesprincippet fungerer. Det er, at vi har årstider. Det er, at vi har indstiftet højtider i årstiderne. Det er noget, vi har gjort for at skabe kolorit i tilværelsen. Det er en virkning af sult- og mættelsesprincippets funktion. Se, ligesom de enkelte døgn og den måde, sult- og mættelsesprincippet fungerer på inden for dem. I de små daglige, i de timelige ting. Ligesom det hænger sammen, og der er en større helhed, nemlig uger, måneder, årstider og hele årskredsløb. Og efterhånden hele livet, for den unge længes jo efter, ja det sker der i hvert fald, efter at vide mere, at kunne mere, at kunne præstere mere, at kunne tjene flere penge, få større position osv. Og denne længsel efter noget mere og noget anderledes, det er jo også et udslag af sult- og mættelsesprincippet, som er med til at forme hele væsenets fysiske liv. Og dermed ser vi, hvordan sult- og mættelsesprincippet i det små kæder sig sammen med sult- og mættelsesprincippet i det lidt større, og det igen med det samme princip i det lidt større endnu, og det sidste har man det i hele det format, som et fysisk liv spænder over. Men man er jo ikke tilfreds med at slutte sit fysiske liv af, og så er der ikke mere. Nej, man vil gerne fortsætte, og man vil ydermere gerne fortsætte på grundlag af det, man har erhvervet sig i dette liv her. Og dermed kan man se, at på trods af, at man kan blive mæt af dage, så længes man inderst inde alligevel efter en fornyelse af livsoplevelsen, hvis den er mulig, at forny sig selv, at omskabe sig selv, at forny sig selv, forvandle sig selv. Og det kan kun lade sig gøre igennem det, at man kommer ind i nye liv, der kædes på dette liv. Og inden for alle disse sammenkædede liv, der virker sult- og mættelsesprincippet, på den måde, at man føler længsel efter at udvikle sig til et højere og højere stående væsen. Og på den måde kan de se, hvordan sult- og mættelsesprincippet det præger og former livets kosmiske grundplan ganske kolossalt. Dels igennem udløsningen af disse kontrasttilstande i virkeliggørelsen af modsætningsforhold. Dels igennem dette, at udviklingen befordres, og i forbindelse hermed ikke mindst igennem dette, at der skabes kredsløb. Kredsløb inden i kredsløb.
og disse kredsløb inden i kredsløb, som er holdt oppe af sult- og mættelsesprincippet og hele dets mekanisme, disse kredsløb er i meget høj grad med til at præge livets kosmiske grundplan, hvad enhver af dem kan erfare, hvis de lader være med bare at tro på det, jeg siger, for det i øjeblikket lyder overbevisende, hvis jeg må have lov at citere Martinus, men i stedet for at gå ud og undersøge det i hverdagen, rensager deres eget erfaringsmateriale og undersøger, om det passer med det liv, der foregår omkring dem. Jeg vil gerne lige bede om lysbilledet, der er tilbage der. Ja, det er jo spiralsymbolet, og det har jeg bare medtaget for at vise, hvorledes sult- og mættelsesprincippet, det giver sig udslag i dannelsen af kredsløbstilstande. Store kosmiske kredsløb, hvor de seks åndelige legemer efter tur er i funktion og præger væsenet, både dets fremtræden og det skaber og oplever. Og efterhånden, som det gennemløber disse seks åndelige legemers muligheder, så trænger det ind i det nye organismeprincip og udvikler i pagt med det på ny de seks åndelige legemers aktivitet, derfra ind i et nyt igen, og således vandrer væsenet. Således ser man ved sult- og mættelsesprincippet kontakt med de syv organismeprincipper bevirker dannelsen af et almindeligt kredsløb, der hænger sammen med hinanden, og til sammen danner et kosmisk spiralkredsløb, et evigt kosmisk spiralkredsløb, hvor disse syv organismeprincipper efterhånden, så de seks legemer har været på tur, fornyes, afløses og afløses af hinanden efter tur i det uendelige. Det kommer nede fra mikrokosmos i det uendelige bagud, det er vores evige fortid, og vi bliver ved at gennemløbe disse principper, og vi kobler polprincippet på også, det kan vi se i et senere foredrag. Og der vandrer vi igennem disse kredsløb i stadig nye iklædninger, i stadig nye organismer, igennem hvilke muligheden for at forny livsoplevelsen på en effektiv måde, på en måde, der når forholdene er helt ideelle, vi lever under de helt ideelle forhold, og det vil særligt ske oppe i de områder, hvor det er det gule legeme, det grønne legeme og det blå legeme, der er i funktion, at vi der føler, at livet er en umådelig velsignelse, er et eneste umådeligt kærtegn, og at selve grundtonen i verdensaltet, grundtonen eller undertonen, det der bærer hele denne livets kosmiske grundplan, som vi begynder at kunne se konturerne af, at det er en altomfattende guddommelig kærlighed. Og det er emnet eller indholdet i mit foredrag i aften. Tak.